Hej guys. Velkommen video. Her er jeg. Her er jeg. Her er min storebror. Ja, nu skal vi kigge på min fodboldkort. Ja. Kom. Babala, babala. Babala. Nu kan I se. Hvor meget er der inde i? Nej, vent. Og min tur væs. Ja. Først skal Eileen vise, og så først skal jeg vise. Ja. Så vi har... Først har vi den her Real Madrid-skilt. Med liker. Og så har vi den her Messi en. Der er mange, der gider at trade den. Neymar. Og men der skal lige klø mit øje. Og så har vi Morata. Bagefter har vi Luka Modric. Og bagefter har vi det her skilt af Paris. Men jeg skal lige vise det bedre, så det kan bedre at se. Og meget gerne væs. Ja. Først har vi den her, som jeg har vist, og så Messi. Så har vi Rashford. Jeg har også sin mappe, men der er det lidt dårligere kort end i. Og der Gula til Messi. Og så har vi den her. Nu er min tur væs. Lewandowski. Så er det min. Ja, du skal vente. Okay. Vi skal lige tjekke sådan lidt bedre. Ja. Nu, guys. Viser jeg det videre. Nu har vi ja, du skal vente. Okay. Så har vi den her Rodrigo. Så har vi den her Real Madrid-skilt. Så har vi den der. Så har vi Messi. Messi, den er rigtig god kort. Og Rashford. Og når Tysklander. Med Kristianer. Så har vi Bellingham. Min øje, det klør lidt meget. Virt. Det har vi også set. Og så har vi Adagula. Skal vi se lidt bedre. Adagula. Og så til. Og så igen Maze. Og vi Saka. Vitinha. Ademi. Sesko. Erik i Champions League. Det går rigtig godt for Paris. Og det er faktisk et rigtig sjældent kort faktisk nu. Og det er Kimmich i premium. Og Grimaldo. Så har vi Lewandowski. Og så har vi den her en Tyskland samling. Så måske. Jeg tror ikke. Kroos. Gundogan. Og en her, jeg ved ikke. Og så har vi Virgil van Dijk. Det er også en rigtig sjældent kort, som jeg har traded med en, der hedder Lucia. Og en god Mbappé, den har jeg selv pakket. Og så har jeg Bakayoko for PSV. Guys, hvis det er spændende at se, så sig til mig, at ved det, lidt mere, jeg skal købe lidt mere fodboldkort, så vi kan pakke dem. Og den her fine interkort. Foden. Så har vi på den her skilt Neuer, Rodri, Van Dijk og Martinez.
Så har vi Jeremy Doku. Den ligger lige her. Og Verratti. Og N'Golo Kanté. Ja. Og min yndlingsspiller, som har spillet i United, det er Rashford. Det er Kikli, det har flotte kort. Og så har vi Haaland. Okay, nu ser jeg sådan en rigtig flot kort. Det er ikke flot, guys. Mount, som der har spillet i, hvad hedder det, guys? Sig det lige til mig. I United. Og det er også et fedt kort. Leao. Og den har jeg også lidt samlet på, den her fede spiller med Ramos. Med Messi, Lewandowski, Ronaldo, Ramos, Haaland og alt muligt. Gabriel Jesus. Ja, det er en rigtig fin kort, som jeg har pakket til nytår. Jeg er lidt snot i næsen. Hvad sker der med min Rashford-kort? Og så har vi en god Haaland. Der vil skyde snit. Det er en flot kort. PP. Det er skin for mig. Som jeg traded med en, der hedder Eddie. Ej, stop. Den er Liverpool. Jeg kan ikke lide Liverpool. Og så har vi den fine Real Sociedad logo. Og det er vanvittigt. Neymar Junior i guld. Skal vi sætte ham i de her guld? Hvor fanden ligger den her? Og så er der skov. Og så har vi de her klubber. Inter. PSV. Så PSV. Og det er en rigtig god klub, som har kæmpet godt for Paris. Nu skulle jeg stå på, baglæns. Det er med Hodzic. Det hedder han. Og så har vi den her flotte kort. Med Courtois, De Ligt, Havertz og Haaland. Stop. Og Modric, det er en rigtig fed kort, det her. Og så Morat. Det er også et flot kort. Det var min samling. Min tur. Men de kan jo ikke se kortene på en gang. Bare 2 gange. Så skal de se de andre kort, som jeg har herinde. Jeg skal lige hente dem, guys. Jeg har også mange af dem op. Og så kan I se her. Hold den. Nej, du skal holde den her. Den? Ja, hold den. Godt. Hun holder også med. Og her har vi Vinicius, Ødegaard, Pedri og Luka Modric. Ja. Lad være. Griezmann, Bellingham, Davis i en guldautograf. Så har vi Garnacho, og så til sidst der har vi Arda, og de andre er lidt mere ringe. Ikke ringe, men dårlige lidt. Jeg skal lige lidt tilbage. Sådan. Dem her pakker jeg dem altid ind i, når jeg tager dem med i skolen.
Skriv i kommentarerne, hvis I vil have noget spilagtigt eller sådan noget. Skriv i kommentarerne om det. Måske Fortnite, GTA, Call of Duty. Det bestemmer I. Vi ses, guys. Der kommer... Ja, I skal lige være, sikker. Der kommer ikke videoer mandag, heller ikke tirsdag. Og heller ikke onsdag. Og alle de dage, torsdag, fredag, lørdag, søndag, kommer der 2 videoer om dagen ind. Så bare så ved det. Og lige nu laver jeg en video. Fordi det er jo torsdag nu. Fordi det er min første. Og nu er det min anden, jeg laver efter den her. Og det skal være GTA, som jeg laver. Så vi ses, guys.